Apport. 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 Ja, kom. Gør det. Ligger der nogen på vandet? Ja. Ja, op. Hvor er det godt. Det var ligesom sidste. Ja. Ja. Men altså, det prøver. Det har været et meget godt sted. Ja. Nå, ja, det kan jeg godt se. Nej, det vil jeg. Lad det få lov. Ivan? Ligger den, ikke? Ja, så har han. Ja, det var godt. Hvad så med den? Okay. Hvad så? Ja. Kom med den. Kom med den. Ja, kom så med den. Ja, det var godt. Ja. Kom så. Ja. Ja, kom så. Kom så. Ja. Dygtig.